Hej, det er fra Mr. Chance, og i dag vil jeg drikke altså nogle her dunke, og jeg hedder Lis, og det her det er min første YouTube på Mr. Chance, og jeg har aldrig smagt sådan nogle her. Jeg vil lige prøve. Det smager klart. De er klamme. Hvorfor har du fået mig til det her? Vi står med slejene god. Og så starter vi igen. Jeg har brug for noget vand. Nå. De smager godt. Sidste. Sådan tom. Det var alt for Mr. Chance i dag. Jeg laver nok også en video, hvor jeg drikker en anden. Hej hej.